Så er klokken lidt over 9:30, tirsdag den 29. september, og jeg er på vej ud på en længere køretur. Jeg skal ud og se, om jeg kan tage nogle gode billeder. Turen er oprindeligt lagt til, at jeg skulle have været taget afsted tidligere. Fordi den er 550 km lang. Men jeg er blevet 2,5 timer forsinket i forhold til den oprindelige plan. Thank you.
Og der faldt temperaturen lige 3 grader der. Det kan man sgu godt mærke. Der er koldt i Guldborgsund.
Thank you.
Og det er ved at være tid til at skifte batteri, så jeg må hellere finde mig et sted, jeg lige kan holde ind.